Hvilken bil vil du køre? Vil du have den der? Eller den der? Eller radiostyret bil? Eller den store? Den der? Hva? Den der? Ja. Skal du lige finde din hjelm? Hvor er din hat hen? Skal din hjelm på? Jo. Så Lukas, skal du dreje rundt? Eller også skal du blive der, du må ikke komme længere frem, vel?
Skal vi gå en tur, Lukas? Skal vi gå en lige tur rundt i nabolaget? Skal vi gå en tur? Stop på fortovet. Gå en tur. Ja. Op på fortovet. Op på fortovet. Så skal du læne dig lidt fra side til side. Ja, og tryk på pedalen, og så læn dig fra side til side. Ja. Ja. Bliv ved. Ja, bliv ved. Tryk. Kan du vende rundt, Lukas, så vi kan køre hjem igen? Og sige hej. Kan du vende rundt, Lukas? Far, han skal hjem på toilet. Jo, når far har været på toilet, så kan vi gå ud og gå en tur. Ja? Ja, gå lige vende rundt her. Op på fortovet igen. Op på fortovet. Følg efter bilen. Kør til. Ja, kør til. Og så må du lige bakke lidt op med foden, og så tryk på den hvide knap der. Kig hvad du laver. Sådan der, og så tryk på pedalen. Lidt mere. Lidt mere.
og så tryk på den hvide knap igen. Kan du lige holde øje med ham i 5 minutter, mens jeg går på lokum? Thank you! Mm.